italiensk fodbold med AC Milan som den ene part. Zac Egholm, kan de tage til Bologna og spille sig videre? Jamen, Milan er gået fuldstændig i stå. Vi så det senest, hvor de tabte hjemme mod Sampdoria. Spillet var måske ikke så dårligt endda, men resultatet helt forfærdeligt, 0-1 nederlag hjemme. Nu skal de så på udebane. De har haft problemer med at lave resultater. Bologna, ikke noget rasende stærkt hjemmehold, men alligevel. Jeg tror, at kryds er et rigtig realistisk udgangspunkt, eller et realistisk scenarie på udfaldet af kampen her. Jeg går med krydset Bologna-Milan. Tak for det. Husk, der er flere spiltip fra Zac Egholm og vores øvrige eksperter her på unibet.dk.